Jamen, så kan vi jo prøve, om vi kan lege lidt. Som I kan se, så har jeg udvidet min tegning en lille smule. Jeg har sat nogle display på. Det er dem, vi kan se herover cirka. Der står 1 og 5 på dem i øjeblikket. Vi kan se, at vi har en 4016, der står heroppe og tæller. Og vi har endnu en 4016, der står og tæller. Så har vi to kredse, 4511. Det er sådan nogle dekoder, vi bruger til vores display. Vi skal lige have nulstillet tælleren, så vi går lige ned og laver en master reset. Det gør vi ikke, før vi tænder for den her op. Vi skal lige huske at have den i gang. Nu står der 60 på den, vi skal lige have lavet master resetten. Det gør vi der, så står der 0, og så kan vi så steppe den frem. Vi kan lave manuel step her, så kan vi steppe 1 sekund ad gangen, eller en enkelt ting. Vi kan se, at den følger efter. Vi kan også godt sætte den til at køre på vores klokkeoscillator. Vi har gemt herover omkring den, der hedder U3A. Hvis jeg nu starter den, så kan vi køre den her, og så står den faktisk bare selv og kører stille og roligt derudad. Jeg ved ikke, hvordan det lyder, men nu kan I jo så høre, hvordan min dumme stemme lyder på en video. Så Roger over and out herfra. Jeg skal jo lege lidt og lige finde et eller andet at drille med i morgen. Vi ses. Hej hej.